Se, Hockey, det er min skole derovre. Hockey, lad os køre. Sæt det der. De har rettet dig der. Eller for ikke at køre. Det er der så. Lad os køre. Kom. Jeg tænder speederen. Den er dernede. Godt, så er vi stoppet. Så skal vi tage på mækken. Nej. Nå. Kan du huske sidst på, at vi ville have nuggets, men vi fik kun 2. Åh, helvede, mand. Godt, lad os køre. Tryk på speederen. Woohoo! Tryk på speederen. Så jeg trykker. Hvor hurtigt kører vi? Vi er på motor, og vi kører 1 kilometer i timen. Hvordan kan du skrige så meget? Det ved jeg ikke. Hør da, nu kommer man! Stop, det er bare stille. Ej, se bilen kører der. På 130 kilometer. Hvad gør den der knap der? Hvad gør den der knap? Ja, den trykker på den nu. Hvad gør den der knap? Wow, baby. Der er monster på kælderen, der er bag! Nu kører vi! Wow! Vi kører sammen! Det er kun det kode. Mom, tag koden, monster på kælderen. Det